Og så skal vi i gang med vores lille gættespøj. Vi skal have vores lille quiz. Vi skal gætte, skal vi? Vi skal gætte. Ja, vi skal. Og vi har dejlige præmier, som er stillet til rådighed for os af Brodgaards legetøjsmagasin i Lyngby. Som så på denne måde er med til at sponsore dette show, så det ikke bliver det rene underskud. Og vi skal også se at komme i gang, og så skal vi høre, om vi har en blandt publikum, som har lyst til at stille sig til rådighed og være med til at gætte og vinde de dejlige. Der er en herre der. Velkommen. De kommer op på scenen. Velkommen. Tak for det, tak. Ja. Og så skal vi lige have at vide, hvad er navnet? Mit navn er Ove Brodgaard. Brodgaards legetøjsmagasin Lyngby. Ja. Jamen, det er jo dem, der har sponsoret showet, Brodgaard. Ja, det er lige netop, hvad det er. Og nu skulle vi jo gerne se at have vundet alt det legetøj tilbage. Det skulle nødt gå hen og... Det skulle jo nødt gå hen og blive det rene tilsætning, vel? Ja. Okay, Brodgaard. Lad os springe ud i det. Velkommen på scenen. Og så tager vi det første spørgsmål. Ja. Hvis de kan svare rigtigt på det første spørgsmål, Brodgaard, så har de vundet chancen for at fortsætte og vinde det dejlige legetøj tilbage. Ja, men lad os springe ud i det. Brodgaard, biologi, er det noget, der interesserer dem? Jo, da det. Ja, især den del af biologien, der har med forplantning at gøre. Jeg mener jo flere børn, der er på markedet, jo mere legetøj kan vi jo sælge, ikke sandt? Så skulle det første spørgsmål ikke volde problemer. Nej, lad os høre. Vi skal have navnet på et dyr, som er ældre for til en bag til. Et dyr, siger de, som er ældre for til en bag til. Ja. Det må være for, der er lam på bagbenene. Bravo, Brodgaard! Sådan skal det være. Ja. Så har de vundet chancen for at, tak. For at vinde. Ja, det må lige være regnet med. Ja. Og vi kan få... Skal vi tage et spørgsmål? Ja, det manglede der bare. Jeg elsker at gætte, det gør jeg, ja. Så tror jeg, at vi skal bede vores lille kuvertmand om at komme ind med spørgsmålet. Nu bliver det rigtig spændende. Hvis de kan svare rigtigt på det næste spørgsmål, så har de vundet et badedyr. Ja, jeg kender ham jo udmærket. Det er mig selv, der har lappet ham med tape over på højre side. Ja. Men lad os springe ud i det. Ja. Brodgaard. Ja. Vi skal have navnet på en lille pige, der optræder i et eventyr, hvor i en ulv forklæder sig som hendes bedstemor. Har de forstået spørgsmålet, Brodgaard? Ja, det har jeg. En ulv, siger de. Ulve, de optræder jo lejlighedsvis i selskab med grise. Det er ikke Miss Piggy. Det er ikke Miss Piggy. Nej, det er Miss Piggy. Det er ikke Miss Piggy. Jeg kan hjælpe lidt. Ja, tak. Den lille pige har navn efter en bestemt hovedbeklædning med en særlig farve. En hovedbeklædning med en særlig farve. Ja, nu står jeg her og tænker på en blækhat, men det er jo... Jeg ved, det er jo en svamp, og det passer jo ikke rigtig sammen med en lille pige. Jeg mener, kvinder skal jo noget op i håret for at være svampet, jo. Nej, Brodgaard, det er ikke en blækhat. En hovedbeklædning, siger det. Ja, så er det et spørgsmål, om man skal lægge sig fast på en kyse eller en hjelm. Eller en hætte. Ja. Det er vel nærmest en slags hætte, Brodgaard. Ja, så må der være en M-hætte. M-hætte. Nu må vi holde fast i, Brodgaard, at der er tale om en hovedbeklædning.
Hvis der er for varmt herinde, Brodgaard, så er de velkommen til at lægge jakken. Det kan jeg desværre ikke tilbyde. Jeg har lige været nede i Kronebanken og hævet mit indstående i dag, så jeg har betydeligt pengebeløb på mig, så det kan jeg desværre ikke. Men tror jeg, vi må springe ud i det og få et svar, Brodgaard. Hvad hedder pigen? Hvad hedder pigen? Ja, det bliver skud. Rødhætte! Rødhætte! Bravo, Brodgaard! Tillykke, så er badedyret hjemme. Ja, badedyret hjemme igen. Udmærket. Hvad skal det være? Det var Rødhætte. Mere rigtigt kunne det ikke være. Det kunne det ikke, Brodgaard. Det var udmærket. Skal vi gå videre til næste spørgsmål? Ja, det er mange. Jeg har altid været lidt af en kabler, det har jeg da. Så lad os springe ud i det. Så skal vi se, hvad præmien er til det næste spørgsmål. Ja, ellers skal jeg fortælle dem det. Det er de 3 små pakker bimsetøj, der står derhenne. Vi havde lidt problemer med at få dem afsat, men nu har vi fået reklamen på denne her måde, så regner vi med, at det går lidt nemmere fremover. Bimsetøj, det er rigtigt. Det står ja. også i mit manuskript, Brodgaard. Ja. Sig mig engang, en bimse, hvad er det for noget? En bimse! Ja, en bimse, det er sådan en lille mellemting med en lille bamse og en lille mis. Sådan en lille med pels på der, ulden fyr der. Meget blød. Ja. Blød. Det er altså en bimse. Ja, det er en bimse. Så fik vi forklaringen på det. Ja, det er en bimse. Og så tror jeg, at vi skal bede vores lille kuvertmand om at komme ind med det sidste og det sværeste spørgsmål. Og der fik vi spørgsmålet, Brodgaard. Der har vi chancen for at vinde bimsetøjet tilbage. Ja, det klipper det. Ja, det klipper det. Ja. Og så piller vi det ud af det kan jeg næsten ikke styre. Kuverten. Ja. Nu bliver det spændende. Ja. Spørgsmålet kommer nu, Brodgaard, og hør så godt efter. Ja. Hvad er det hedder der, hvor 2 mennesker ligger oven på hinanden? Brodgaard, har de forstået det? Ja, det hedder jo så meget, du har forstået. Det hedder jo forfærdeligt meget. Det gør det. Skal vi starte i den pæne ende? Koitus, samleje. Nej, Brodgaard, ikke samleje. Ikke samleje. Bolle. Brodgaard, ikke bolle. Ikke bolle. Knippe. Brodgaard. Kutte, ja. Hey, kutte, hule. Nej, Brodgaard, ikke pule. Jeg vil have mit bimsetøj tilbage. Så må jeg sige det. Det rigtige svar er en køjeseng.